Monogårds Metal skal til at begynde! Er der nogen af jer, der er overrasket, hvis jeg siger, at det fedeste undergrundsband, jeg har hørt i Sortsøndag fra 2013 i undergrundsgrund, det kommer fra Aarhus og mig. Du er rigtig hjertelig velkommen til. Det er fantastisk at se den samling af bands, som der formår at være hver gang på Monogårds Metal. Det er meget sådan, det er meget diverst. Det er mange forskellige ting. Det er meget bred palette af den danske metalscene. Her i år der har jeg jo glædet mig rigtig meget til det band, jeg selv havde med. Det var et band, jeg var blevet bedt om at finde live som booker festivalen her, og det skulle være ud fra det kriterie, at jeg skulle have haft det med i et sort søndag-indslag, der hedder Undergrundsukrudt. Og der var Aarhus-bandet Berserk klart det bedste. Så jeg spurgte dem simpelthen efter den koncert, de holdt i Pumpehuset, om de ikke nok, please, ville komme her til Mono og spille. Og det vil de jo meget gerne. Vi vidste, hvad vi kom til. At de kommer for at høre musik. At de kommer ikke for at stå i baren og drikke bajer og kigge på kællinger. De kommer for at se musik. De kommer for at stå derinde og vrikke med hovedet. Det sætter vi pris på. Du vandrer i sovne i et nakken af lort. Hele vejen til himmelens bord. Der er musik, og der er øl, og der er sjov og hygge. Det er jo altid super god fest og fede bands og rimelig god lyd og fede mennesker, der kommer og sådan noget. Billige bajer og alt det der. We saw the kind of crowd that was gathering out in the main venue hall. Seemed fucking awesome. Mono som musikforening må være noget af det vigtigste, der findes i Danmark. Jeg kunne sagtens tage til steder, der ligger på Esbjerg, Fredericia, Odense osv., men Mono har noget helt særligt i det, at der er mange musikere samlet om at dyrke musikken og dyrke kulturen. And also we just have to say that Mono as a concept is really great. All these rehearsal rooms, the locations, everything, it's Norway needs something like this, you know. Yeah. Definitely. Jeg er kæmpe stor fan af Berserk. Sådan spirituelt og bare sådan praktisk. Du er en fucking idiot. Vi kommer for at høre metal. Vi kommer for at høre metal og drikke bajer. Se, jeg har 100 kroner bajer her. Jeg kan godt lide spillestedet. Jeg synes, der er en fantastisk lyd. Der er en rigtig god akustik. Det er mega vigtigt for mig. Og så kan jeg godt lide det der med, at det faktisk ikke er så højt, at man ikke kan holde ud at være inde i rummet. Og så kan jeg godt lide det der med, at der har været forskellige blandede genrer. Det er jo guld værd, at der er et sted, hvor der er øvelokaler, og der er en scene. En scene, hvor man kan komme til at spille, når man er i starten af noget. Man er ved at bygge noget op, og hvad fanden gør man ikke? Man vil gerne ud og spille. En fed stemning og mange mennesker. Og for en gang skyld var der plads til os på scenen. Ja. Vi har spillet nogle andre steder, som vores selve scenen var lidt mindre. Og det giver lidt problemer. Især når man har buer, der skal og så videre, ikke? Og når man så sanger gerne vil hoppe rundt og sådan. Jeg synes, det er altid, og det var også sidste år. Og det bliver jo bedre og bedre. Der er mere og mere styr på det, og det er super fedt, og dejlige mennesker, og god stemning, og super musik. Fucking crucial! I stedet for at spille Xbox derhjemme, eller Playstation, hvad fanden de nu bruger, så kommer ud af noget musik i stedet for. Der er alt for mange, der bare sidder hjemme og fedter den af, eller hvad fanden, jeg ved ikke, hvad de laver. Det er jo ubestridt Danmarks bedste undergrundsmetalfestival, og klart den bredeste, så der kommer altid alt muligt revl og krat, men som er noget andet end det, man altid ser, som er det sædvanlige dødsmetal. Det der med at komme ud og se noget undergrund og nogle forskellige bands, altså helt blandet, og komme ud og blive overrasket herude, det synes jeg er sindssygt fedt. Og jeg synes, det er fedt, at der er plads til det. Og igen, der burde være mere plads til det. Altså, få undergrund mere frem.